Hej, mit navn er Solvej. Jeg vil gerne fortælle om nogle kurser, jeg afholder i Sensory Profile. Det er Sensory Profile til unge fra 11 år, voksne og ældre. Jeg er uddannet ergoterapeut og har blandt andet specialiseret mig i sanseintegration. Jeg har holdt kurser i Sensory Profile siden 2010. Grunden til, at jeg er så interesseret i sanseintegration og vores sanser, det er, at vores sanser er vores fysiske forbindelse med omverdenen og med vores egen krop, så vi blandt andet kan mærke, hvor vi er i rummet osv. Vores sansers arbejde, det foregår primært ubevidst, og det er med i alt, hvad vi gør. Derfor er viden omkring sanseintegration, det er relevant for alle. Det er noget, alle kan bruge. Der er også evidens for at bruge Sensory Profile inden for mange forskellige diagnosegrupper. Men min erfaring er, at alle kan få glæde af det, og alle kan bruge det. Fordi når vores sansning primært foregår ubevidst, og det er i stærk forbindelse med vores følelser, vores tanker og vores adfærd, jamen så er det en kæmpe gave at kunne få mere viden og forståelse for, hvordan ens sansebearbejdning er. Sensory Profile er udviklet af ergoterapeuten Winnie Dunn, og det har hun simpelthen gjort for at skabe noget mere struktur omkring at få forståelsen af sansebearbejdningerne. Og det er nemlig sådan, at det er meget, meget individuelt og meget, meget forskelligt, hvordan vi er sammensat, og det har en kæmpe indflydelse på vores adfærd. Og det er den viden, som vi kan bruge til noget, til at få forståelsen, til at bruge de ressourcer, vi har mere optimalt, til måske at frasortere nogle ting, som egentlig påvirker os på en knap så god måde, til at få noget mere forståelse omkring nogle mønstre, vi har. Det kan være, at man har nogle selvstimulerende mønstre, som egentlig er destruktivt for en eller for omgivelserne. Jamen, når man får viden omkring, hvordan det er sammensat, jamen så kan man få nogle mere konstruktive måder at få den sansestimulering, som man nu har brug for. Sensory Profile, det bliver selve manualen og spørgeskemaerne, de bliver forhandlet af Pearson. Og for at man kan købe dem, så er der brug for, at man har en autorisation som ergoterapeut eller fysioterapeut. Og det er derfor, at kurset henvender sig også til ergoterapeuter og fysioterapeuter. Og for at kunne bruge redskabet, så er det vigtigt, at man har viden omkring sanseintegration, for at man kan lave interventioner, og for at man kan lave rapporter og evalueringer. Når man køber profilen, så får man en manual, der beskriver evidens for redskabet. Det beskriver, hvordan man anvender redskabet. Der er cases, og der er interventionseksempler. Manualen er på amerikansk. Man får også et manual supplement, som er på dansk, hvor der også er evidens for brugen af redskabet i Danmark. Og så er der selvfølgelig selve spørgeskemaerne, hvor de bliver solgt i 25 af gangen. Så det er man nødt til at kunne have for at kunne gå hjem og bruge det i ens praksis. På selve kurset, jamen der får man alle slides, som jeg bruger, hvor der er fyldigt med viden, så det kan være rigtig godt at slå op i sidenhen også. Og på modul 1, der laver hver kursist sin egen profil, både fordi det er meget relevant at kende sin egen profil, og for at lære at regne redskabet ud og tolke det. Så der får man sådan et her hver, som man jo så bruger på sin egen profil. Jeg laver selvfølgelig også kursusbeviser. På modul 2, der er der mere fokus på interventionen. Man har lært at bruge redskabet, man har lært at tolke det. Men hvad så? Hvordan skal man bruge det i praksis? Hvordan skal man bruge det, når nu der er modsatrettede score? Hvad gør man så? Så det er det, der er fokus på modul 2. Hvis du ønsker at vide mere, har spørgsmål til mig, eller vil tilmelde dig,
så kan du gå ind på www.deviva.dk. Der får du flere informationer. Jeg håber, vi ses. Tak.